Jeg vil bare over for at hente min hund. Og hvorfor? Fordi jeg har sendt hende til frisør. Jeg kunne ikke længere holde knuderne ude af armhulerne. Jeg kunne ikke længere holde knuderne ude af hendes... ude af filten. Det hedder det ikke. Men hendes hår blev ved med at blive filtret. Og jeg friserede hende 2 gange om dagen. Jeg sendte hende til frisør. Og nu er jeg spændt på at se, hvordan hun kommer tilbage, fordi vi har stået og kigget på hende, og hun sagde, at der er loppe, ekskrementer i og alt muligt andet i det hår der. Og jeg har forsøgt at vaske hende med loppepulver, loppemidler, loppe ditten og datten. Og det har bare ikke hjulpet en dyt. Så nu er jeg spændt på at se, hvordan hun egentlig ser ud, når jeg kommer over til hende. Så det der, vi er på vej hen lige nu, for at hente min woof. Og så er hun jo sikkert helt vildt korthøjet, fordi jeg sagde, vi skal bare af med det loppeværk der. Det duer simpelthen ikke. Hun klør sig selv til knups og blod og alt muligt andet, og det duer ikke. Det duer bare ikke. Så på vej over for hende min hund fra frisøren. Der kom desværre nogen, ligesom jeg skulle til at filme derinde. Desværre. Så blev det ikke til noget, fordi jeg tænkte, hvis hun ikke var med på videoen, og jeg fik aldrig spurgt, om jeg egentlig måtte have lov til at filme derinde. Så Kirsten, hun ser altså sådan her ud. Jeg har taget nogle billeder af hende, men hun ser herovre. Hun er bare ikke til at kende. Se, lille fine hund. Ja, den er så fine, lille hund. Jo, den er så. Jeg er med dig. Hun har fået fluffy hale og fluffy ører. Det ser bare skægt ud. Og jeg kunne slet ikke kende hende, dengang jeg kom ind. Det gad jeg godt have haft reaktionen af, men det er på grund af mig selv og mine bremsninger osv. Og så fordi jeg ville lige have fokus på hende, da det var første gang. Og hun har klart det utroligt flot. Nu kommer hun hjem, og så forsøger hun at knuppe sig i græsset. Og der er så masser af hår alle steder. De her bukser her, de var slet ikke så behåret i morges, da jeg tog dem på. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg kan love jer for, at der er hår fra top til tå lige nu. Og det var det, jeg tænkte, når man sender den over til frisøren, så kommer den tilbage uden hår på. Så tænkte jeg, mega smart, fordi man putter det i bad, efter man har klippet det. Det gør man åbenbart ikke. Så det er sådan en hund fuld af mikrohår. Ud over det hele. Så er der puls. Den er puls. Nå, men det er sådan set bare lige det, jeg ville. En meget hurtig kort video omkring Kirsten, som blev klippet. Og det vi vil med, ikke vil med, jeg kan ikke rigtig måle det. Jeg kan ikke rigtig afstemme det. Men det er eddermame sjovt at se den forskel. Det der fluffy hår, hun har til det der, det synes jeg, det er skægt at se. Så det er Kirsten. Ja, det er Kirsten, pigen. Ja, altså fyn. Og halen kan stadigvæk jages, så det er jo bare plus. Og nu tager WC-besøg, så heller ikke så lang tid om at rense længere, efter hun er virkelig blevet kort i skridttøjet i forhold til førhen. Det havde hun jo sat nemme hovedet. Undskyld, hun kunne saftsuse med sidde længe der og bare forsøge at rengøre sig selv. Så mest omkring tistøjet, ikke? Jeg tænker. Men det er vist godt til hende. Hun ser glad ud. Og nu fandt hun så noget, der ikke var så rent. Hun har fundet et eller andet... Ja. Fandt du lige en jordknold, du kunne bade dig i? Ja, det var det dejligt. Super godt. Korthåret hund kom hjem fra græsklipperen. Så for at sige han da. Og hun kan stadigvæk løbe også, det var godt nok. Ja, måske vi skal på potten, vi ved det ikke helt. Men næste gang, så tror jeg gør det selv. Det der, det koster mig 775 kroner. Ja. Og nu er vi ikke ren længere. Nu er vi møgbeskidt lige up front. Men nu er det nemmere for mig at komme af med de lopper, hun har tilbage. Eller hvad der nu må være tilbage. Fordi at, det er ikke super godt. Det var ikke super godt. Hun havde afføring stort set alle steder, ekskrementer eller hvad hedder det? Det hedder loppeekskrementer. Ja. Det havde hun stort set alle steder. Så jeg ved ikke, om hun lige skal lave en afføring eller en B eller noget som helst, men jeg tror, det var alt herfra. Yes.
Kort lille video om Kirsten. Endnu en kort. Endnu en video. Kort var den nok ikke i sidste ende. Jeg kan ikke lige helt finde ud af, om... Nu kan jeg jo se hendes numse, så jeg kan ikke finde ud af, om hun skal på WC eller ej. Fordi det plejer jeg sådan set ikke at se. Jeg plejer bare at se, at hun begynder at snuse og bevæge sig på en bestemt måde. Og så skal der WC-besøg. Det er sådan, jeg plejer at genkende det på. Det der, det ser... Ja, nu er det sådan set bare... åben... visuelt til numsen. Yes. Nå, jeg sætter lige kameraet op til side, og så får vi lige gået nogle lygtepæle.